Goddag folkens. I dag vil vi tale om ideologier ud fra 3 danske politikers holdninger om samfundet i 2050. Jeg vil starte med at forklare om Radikale Venstres formand, Margrethe Vestager, og jeg har nogle citater, jeg vil forklare om, hvad hendes holdninger er. Det første citat siger: her er Danmark rykket sammen i tættere fællesskab, bundet op på små lokalsamfund, hvor der bliver stillet krav til hver især tage ansvar for sit eget liv. Man kan både se, at der er en socialistisk holdning med, at vi rykker sammen i fællesskaber, der er bundet op i små lokalsamfund, hvor vi støtter hinanden og holder af hinanden, og dog alligevel har den liberalistiske vinkel, hvor man har ansvar for eget liv, altså man er sin egen lykkes smed, man vil. Og det næste citat, jeg har, er, at det er nemlig ikke kun ydelser, som bliver leveret fra det offentlige, der er med til at skabe velfærdssamfundet, men det kan også være privat tilkøb på markedsvilkår eller ydelser leveret af frivillige fællesskaber. Og den giver jo en liberal vinkel med, at vi tager den private sektor og den offentlige sektor og kombinerer den for at simpelthen skabe en markedsdygtig vinkel på vores velfærdssamfund. Så vi holder fast i at have et velfærdssamfund, men vi tilføjer dog alligevel den her konkurrencedygtighed i sektoren. Og det sidste citat, jeg vil tage fat i, er: rundt omkring i byen ligger kirker, synagoger, moskéer og nye religiøse kirker side om side. Og den viser egentlig med, at der er religionsfrihed i Danmark, og der er lighed mellem dem alle. Og det mener hun ikke kun med religion, men også med seksualitet og køn og lignende. Og det viser en meget liberal holdning med, at der er frihed mellem alle, og der er ikke nogen, der bliver underpresset, kan man sige på nogen måde. Og så ud fra det sammen, kombineret med resten af teksten, har hun en meget socialistisk, liberal holdning til det hele, som passer meget overens med hendes nuværende politiske holdning, såvel som Radikales overordnede politiske holdning. Goddag, jeg vil snakke om Christine Antorini, som er socialist. Hun går meget op i, at mobilitet er nøgleord, og at landet er konstant forandring. Hun vil gerne have, at i fremtiden, så skal Danmark fungere bedre, og det skal være meget mere mobilt. Det vil for eksempel sige, at man nemmere kan komme rundt mellem byerne, og hun vil også gerne have større byer. Ligesom at landet skal være i konstant forandring. Vi skal hele tiden have udvikling. Vi skal hele tiden forbedre det, som vi har. Så har hun også udtalt, at Danmark er så et lille land, at vi kan tillade os at gøre hele landet til et eksperimentarium. Det vil sige, at hun vil gerne have, at vi hele tiden tester og sørger for, at Danmark fungerer så godt som det overhovedet kan, ved ligesom at prøve forskellige ting i landet. Og så kan man ligesom bruge det i resten af verden til at se, hvordan det fungerer. Så har hun også udtalt boligpolitisk revolution i omkring landets største byer, som vil sige, at hun gerne vil have, at der sker meget omkring byerne. Og hun vil også gerne have, at haver og sådan noget, det bliver løftet op i højhus, så folk de ligesom kan bo inde i byerne. Halløj. Jeg vil godt fortælle lidt om Kristian Thulesen Dahl, som er formand for Dansk Folkeparti. Så vil jeg gerne starte med at læse mit første citat op, og det lyder, at der blev serveret svinekød i daginstitutionerne, fordi Danmark er et landbrugsland, hvor svinekød er en almindelig del af kosten. Det han mener med det er, at der ikke skal tages overdrevne hensyn til minoriteterne, og Danmark skal ses som helhed. Og det næste citat, jeg har valgt, er: i dagligdagen blander EU's institutioner sig ikke i dansk udlændingepolitik. Det Christian mener med det er, at Danmark vil føre sin egen udlændingepolitik og vil være selvstændig fra EU inden for udlændingepolitik. Og mit sidste citat er: man har slet ikke fordelt i de danske velfærdsgoder, før man har levet en årrække i Danmark, og har vist, at man kan bidrage økonomisk til samfundet. Og med det mener Christian, at vi ikke vil have, at der kommer en hel masse op til Danmark, bare for at få fat i vores gode velfærdsgoder, og derfor ikke en masse på samfundet.